Hej alle sammen, vi hedder Melanie og Josefine. Ja, jeg hedder Josefine. Jeg hedder Melanie. Velkommen til den her video. Det her det bliver en bedste ven tag. Vi kommer nok også til at lave en hashtag 2. Så ja, men lad os bare komme i gang. Første spørgsmål. Hvor længe har I kendt hinanden? Det har vi i 4 år. 4 skoleår. Ja, 4 skoleår har vi kendt. Da jeg startede, der gik hun så i 4, og jeg gik så i 3. Så. Men vi har snart kendt hinanden i 5 år. Så det er super. Ja. Yeah. Nummer 2 spørgsmål. Hvad er din yndlingsfilm? Skal jeg starte med det? Det er den her flotte, dejlige film, der hedder Anja og Victor. Første hæk har jeg lige fundet ud af. Ja. Jeg troede, det var første blik. Det var bare første hæk. Det har jeg altså også taget fejl af mange gange. Og så min veninde så rettet mig i det. Jeg har nemlig en veninde, der bor i Holstebro, der godt kan lide at se den. Så. Som der ikke er Josefine her. Nummer 3 spørgsmål, det er, hvad er hinandens yndlingsmusik? Hvad er din yndlingsmusik? Ja, hvad er din yndlingsmusik? Og der har vi jo en, det er super fedt. Nummer med Jamilian. Vi begge to godt kan lide. Ja, det er Slem igen. Ja, og det er sådan, det er nok den, der sådan har, det er den, vi hører mest sammen. Det er den, vi hører mest sammen med en af vores andre veninder, som der er på vores skole, men ikke er her i dag. Og så har vi så videoen, men vi vil helst ikke vise jer den, fordi der kommer en hashtag 2 af den her bedste ven tag, og der kan vi så. Vi kan prøve at høre starten, hvis du tillader det. Ja. Wow. Og den danser vi altid i skolen. Ja. Det er så sjovt. Den her. Jeg tror, der er mange af jer, der kender den. Mange af dem gætter mig frem til, fordi det er med Jamilian. Og der er mange, der kender Damer på lær, og hvad ved jeg. Men det hører vi også rigtig mange gange. Og tyveri. Og du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Ja, den er så god. Med Emil, jeg ved ikke lige, hvad han hedder. Der er mange, der hører sådan nogle kunstnere. Og så sommer. Ja, det må I så høre. På et andet tidspunkt, okay? Ja. Og så, hvad er din yndlingsmad? Og den er god. Og vi har både om sommeren og om vinteren, fordi vi har nemlig 2. Hvis vi starter om vinteren, så kan du starte med at sige min om vinteren. Lasagne? Ja, lasagne. Om sommeren? Grillmad? Pizzabrød. Var det det? Du kan huske det? Woo! Ja. Hvad er dit yndlingsdyr? Så vi starter. Vi har 2 der sammen ja, også. Vi starter med en af dem. 1, 2, 3. Hund. Kat. Det, vi har vi været uvenner? Ja, det har vi. 2 gange. 2 gange. Altså, vi har jo gået i hver vores klasse, og det har, når man går i hver vores klasse, så er det rigtig svært at holde på venskab. Ja, det er det jo, fordi når man går i klasse med en anden en, så er man jo lidt mere tættere, ikke? Og det kan jo være rigtig, rigtig svært. Jamen, det rigtig svære er, at vi har været 2 piger i min klasse, så vi ikke været så sammen med så mange dem fra den klasse, hun går i. I 3. Der var jo ret mange piger jo. Ja. Forskel til den skole, vi går på, der er man ikke så mange piger i klassen. Men vi var sådan ret mange. Men den ene gang, det var der har været vi det i rigtig lang tid. Altså, vi har der var vi det i cirka 2 måneder. Men det har vi så indhentet nu. Ja, og nu er vi så blevet gode venner igen. Men. Vi nåede lige at blive uvenner igen. Det var på grund af en pige. Og hun er ikke særlig sød mod mig. Og hende. Ja, og jeg går så ikke. Og hun er på et tidspunkt var hun lidt over for mig, og var ved at skubbe mig ned ad en trampolin. Okay, svært. Ja. Men det hele var en misforståelse. Og nu er vi bare best friends, ikke? Knyttet. Sådan her. Sådan her! Peace! Men der er ikke rigtig flere spørgsmål. Nej, men vi vil lave en hashtag 2, så vi ses til hashtag 2! Hej! Hej!